Nu er det da nok. Hvad taler om, kvinde? Se dig omkring. Vi har engang råd til brød for en mus. Har en løsning? Ja, vi tager børnene med ud i mørke skov og efterlader dem der. Du kan ikke mene, jeg har på blod. Vi opstiller dem. Hans, hvad skal vi gøre? Bare rolig. Det er nok, der står, bror. Er du med, Hans? Ja, jeg siger bare farvel til min hvide kat. Du skør knægt. Vi ser ud til at have styr på det. Så kommer jeg og henter jer senere. Hej, far. Vi ses, far. Hvornår tror du, morfar kommer og henter os? Det ved jeg ikke. Men det er dejligt båd, vi har. Ja. Hans! Hans! Ja. Hvad er der? Morfar har ikke hentet os endnu. Nej. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal til at gå hjem af. Kom. Hey, se Grete. Der er stenen. Følger bare sporet, så er vi hjemme lige om lidt. Hvor har I været mig, eller? Vi har været syge af bekymring. I morgen gør vi det samme igen. Ej, hør nu her, mor lille. Det kan jo være Gud, der giver os tegn. Nej, gamle mand, når du har sagt A, må du også sige B. Lav nu, Hans. Jeg siger bare farvel til min hvide due. Det er godt, vi slipper af med den tosse. Børn, nu bliver I her, så vi kommer og henter jer igen. Her. Tror du, morfar kommer og henter os i dag? Nej, lad os gå hjem. Hans, ved du, hvor vi skal hen? Ja, den vej. Ja. Ej, Hans, se! Et pandekagehus! Ja. Kom nu! Kom ind, barn lille, kom ind. Hvad laver I så ude i skoven, børn? Vi er blevet væk fra vores mor. Og hvor far Guillermo kommer og henter os. Vi må hellere op. Okay, nu skal du hjælpe mig med at få din bror. Undskyld, Hans. Lad os så se, hvor fed du er blevet. Du er ikke andet end skin og ben. Jeg er ligeglad, jeg spiser dig nu. Hey,
hvad skete der med børnene, spørger du? Tja, nogen siger, at de blev spist af ulve, nogen siger, at de kom hjem, men nogen siger, at de stadig går rundt i skoven den dag i dag og leder efter deres mor og far.